100, højre 5 plus. Der går 260 til en højre 2 plus op. Det er højre 2 plus op. Og det er rejskær. Venstre 4 plus plus. Venstre 4 plus plus. Der går 100 til venstre 5 i venstre 2 plus beton. Højre 4 lang plus. Højre 4 lang plus. Og det går 160 til en venstre 2 plus ejskær. Og så er det højre 3 plus her. Og 100, højre 2 plus plus. Og 100, venstre 2 plus plus. Den går højre 6 lang, der går 40 til en højre 3 ejskær på beton. Det er højre 3 ejskær på beton. Og 120, højre 6, der går 200, du holder på. Der kommer en bil, Sebastian. Ja. Og det her til højre. Ja. Den går højre 4 her. Og jeg er ikke med her. Og venstre 4, yes. Venstre 4. Der går 80 til en højre 3 plus. Så er det venstre 3 plus. Og 160, venstre 2 skær. Eller ej skær hedder det. Og 260, højre 4 plus. Der går 80 til en højre 3 plus ejskær. Højre 3 plus ejskær. Så er det 100, højre 6 over sten, den hopper lidt. Og 300. Højre 1 plus smal, pas på sten. Højre 1 plus smal, pas på sten. Og 300. Venstre 2, der åbner. Det er venstre 2, der åbner. Så det er 300. Smalt chikane på højre på strå. Smalt chikane på højre på strå. Og 100. Højre 5 plus, fuld fart. Der var 260. Højre 2 plus opad. Det er højre 2 plus opad. Så her er det godt til. Og 200. Venstre 4 plus op. Venstre 4 plus. Så 100 til en venstre 5. Der var venstre 2 plus. Så er det venstre 2 plus plus. Så er det højre 6 lang, og der går 40 til højre 3 ejskær på beton. Så er det 120, højre 6. Der går 200 højre. 200 højre. Der går venstre 5, der går 2 ejskær. Så det er højre 4 over top her, der går 40 til en højre 3 plus, der går venstre 4 plus, og højre 3 plus igen, der går venstre 3 plus,
Og jeg fik mig også første omgang havde fart på. Ja. Var lige lidt glat i første nedbremsning der. Ja. Det er også det der, fordi det er lidt svært